samfundet. Ligesom folk skal mødes i kirken om det levende ord, er det vigtigt, at det er lysten og samværet med andre, der driver uddannelsen af folket. Grundtvig drømmer om et slags folkeligt universitet, en skole for livet. Grundtvig har en drøm om at lave det elitære Sorø Akademi om til en meget mere folkelig skole. Projektet bliver aldrig til noget, men Grundtvigs tanker bliver senere realiseret med højskolebevægelsen. Dens fundament er netop de tanker og idéer, som Grundtvig finpudser her i 20'erne og 30'erne. Det handler om at skabe en ægte folkelig modkultur til det klassiske dannelsesideal. Han inspireres blandt andet af mødet med nye moderne tider i udlandet. Før har han kredset om historien, nu dukker nutiden op i hans verden. I slutningen af 20'erne har han stadig mundkurv på, og hans skriverier følges nøje. Men samtidig opfordrer den trofaste konge personligt Grundtvig til at tage på forskningsrejser til England. Mødet med storbyen London bliver en kæmpe oplevelse for bondeknolden Grundtvig. En ting er, at han fører sig frem på de bonede gulve, og endnu en gang forelsker sig en smuk og farlig kvinde. Noget andet er synet af den spirende industrialisering. Grundtvig fascineres af styrken i den frembrusende kapitalisme. Måske vil den gavne folket. Der går en rumtid før industrialiseringen når til Danmark, men da Grundtvig vender hjem igen efter sin 3. Englandsrejse i 1831, vejer han nye tider for danskerne. Krisen er ved at ebbe ud. Nye maskiner dukker op på landet. Kornpriserne stiger netop fordi englænderne åbner op igen efter krigene. Måske er der bedre tider på vej. Censuren over Grundtvig hæves i midten af 1830'erne. Han får fast præstekald ved Vartov i København, men det forhindrer ham ikke i at udføre et hav af andre opgaver. Grundtvig er i starten lidt utryg ved de demokratiske bevægelser i 40'erne, men han ender som folketingsmedlem. Og så er han med til at starte de første folkehøjskoler, som netop er bygget på hans idéer om en fri skole. Han dør i 1872, næsten 90 år gammel, og følges til graven af flere tusinde mennesker. England eller USA eller Afrika eller andre steder, hvor tingene stadigvæk er, som det var i gamle dage. Jeg har for eksempel været på jagt efter at prøve at finde ud af, hvordan forskellige hegnsled har set ud i Danmark. For jeg har en idé om, at rundt omkring i det her land, i forhold til Sønderjylland og Vendsyssel og Lolland og sådan noget, der har der helt sikkert været forskellige måder at udforme de låger på, som har været ind til markerne i gamle dage. Men det eneste råd, jeg har fået fra museerne, det er, at jeg skal gå på kunstmuseum og kigge på guldaldermalerier. Og det har jeg da virkelig ikke tid til. Så nu prøver jeg på at finde den største samling af guldaldermalerier i Danmark, så jeg kan gøre det på en formiddag. Fordi vi skal jo også hjem og drive landbrug. Eftersom det jo ikke er meningen, at jeg skal bore alle mulige forskellige størrelse huller til de her tapper i enden her, så skal man jo prøve på at opnå en forholdsvis ens tykkelse på tappen. Og på den anden side må den gerne være lidt konisk, sådan at når du sætter det på, så trykker den, så strammer den lidt op og ned, ikke? Og så sidder det sådan godt sammen. Så det er det, jeg bestræber mig på nu med de her 5 pinde.
Så er materialerne klar. Så skal vi bare have det lagt ud på jorden, så vi får streget tapperne op. Til at lave de der taphuller der kan man bruge et bord og en lockbejtel, altså et smalt og bredt stemmejern. Men man kan også bruge det her specialværktøj, som jeg fik smedet af en usandsynlig dygtig smed i North Carolina, da jeg var derovre engang. Det hedder en Hurdle Makers Tribial, og det er jo fuldstændig vanvittigt et stykke værktøj. Så ser jo sådan her ud. Og der er sådan en hvad skal man sige, lockbejtel-agtig ting i den ene ende her, som man bruger til at knække træer ud mellem de huller, man bruger. Og så er der den her lille kniv her i den anden ende, som man bruger til at stemme taphullet af med. Så. Ja, så kan man jo så bruge den her til at rense siderne med. Så må den så sige til sådan langt et. Altså, bortset fra, jeg ved ikke, hvor lang tid det her ærme her det kommer til at holde, så er det sådan set ikke så dårligt, det her. Så er det jo altså også sjovt, hvis man synes, at alt sådan noget her, det er også fedt at rode med, og komme frem til sådan nogle stykker specialværktøj, som sådan en Hurdle Makers Tribial her. Jeg synes i hvert fald, det er fedt. Det er, så kan man sige, det er måske lidt materialistisk. Fylde sit hjem med alle mulige specialstykker værktøj, men det må så være der, at min materialisme den ligger. Fordi jeg har ikke behov for den store fladskærm og de der ting der. Det vil jeg hverken bruge tid eller penge på. Men jeg vil gerne bruge tid på at gå sammen med en dygtig mand og lave sådan et fantastisk stykke værktøj her, som man jo så har resten af ens dage, hvis det ikke lykkes en at smide det væk. På. Det er de skyldige ting, de ting, hvor jeg har villet noget. Poul Henningsens viser gør den danske revy meningsfuld, og hans avisartikler angriber tidens problemer direkte og uanset prisen. Han siger altid magthaverne midt imod og uden frygt. Det alt overskyggende hos Poul Henningsen, det er hans mod og hans frodighed i alle retninger. Heldigvis har han et enestående godt humør, og han får brug for det, for at gennemføre sit livs værk, for at gøre en forskel. Han har fået det hele i dåbsgave af sin mor, Agnes Henningsen. En frisindet forfatterinde, der allerede er vant til sin omverdens forargelse, da Poul Henningsen bliver født uden for ægteskab i 1896. Poul vendede sig tidligt til at hjælpe sin mor ved at sprætte de sjofle breve op, sortere dem, sådan så hun bliver ikke udsat for de allerubehageligste ting. Og det tror jeg også lærte ham at leve et udsat liv, hvor han var klar til at stå i modvind. Og han kom jo til at stå i modvind den allermest af sit liv. Agnes Henningsen beundrer den måde, han opfinder og skaber, hvad han vil. Og det er til hende, han laver sin første lampe. Hun ville se godt ud. Og hun reagerede forfærdeligt med lyset, så hun kunne blive tilstrækkeligt køn. Lamperne gør Poul Henningsens initialer til et brand, og pengene fra dem giver ham frihed til at gøre det, han vil med sit liv, til at tage ordet. Han skriver, fordi han ikke kan lade være. Han arbejder jo altid, fordi det er en leg for ham. Mange af hans venner beskriver, at han inviterer gæster, og de sidder glade ved bordet, og midt i det hele går han ind og begynder at skrive første vers af en ny revyvise.
Hvis 20'erne er en fest, så er Poul Henningsen æresgæsten. Han er selv i 20'erne, arkitekt med egen familie, og han etablerer sig som provokatør, som anmelder i Politiken. Og allerede der var han berygtet for at være lidt af en gadedreng i sit sprog, for han sagde tingene fuldstændig lige ud. Han kunne gå på en kunstudstilling og sige, at det så ud som om, at disse billeder er smurt med leverpostej i stedet for almindelig farve. Han havde så fantastisk let til at udtrykke sig. Han udtrykker sig så frækt og morsomt og virkelig vittigt, at ordene løber af med ham. Poul Henningsen ved ikke altid, hvor stor effekt hans ord skal få. Heller ikke i 1928, da han skriver en artikel om et show i Dagmarteatret med den berygtede Josephine Baker. Merci bien. Thank you, ladies and gentlemen. Well, good evening, everybody. Good evening. Say, bonsoir. Det blev ikke nogen rigtig succes. Der kom ingen mennesker. Og det var pressen, der gik stærkt imod hende. De synes ikke, det var anstændigt nok. De synes måske nok, det var lidt pornografi. Hun havde naturligvis mere på end de berømte bananer. Men hun havde brystet bart. Og hun var vidunderlig. Josephine Baker er halvnøgen, farvet og akkompagneret af jazzmusik. Et uforfalsket oprør mod de gamle dyder, og det appellerer naturligvis til Poul Henningsen. Så han vil forsvare hende mod danskernes forargelse. Og Poul løb så fra Adlon i Nørregade ned til Politikens redaktion på Rådhuspladsen og klaprede lynhurtigt en artikel ned, som handlede om Josephine Baker som en åbenbaring af naturlighed, af krop og rytme. Og en lille kort artikel på 50 linjer, så fik en kæmpe stor betydning. Det begyndte sådan, hvis naturlighed kunne læres, burde mødrene sende deres døtre til Josephine Baker. Poul Henningsens artikel gør ikke bare showet til en succes. Det udstikker også en ny livsbane for ham selv. Han er nemlig blevet gode venner med teaterchefen, som giver ham lov til at lave sin egen revy på Nørrebro Teater med selveste Liva Weel. Revyens ukronede dronning. De to ryger straks i totterne på hinanden. Jeg traf hende under de mest dramatiske omstændigheder. Vi blev uvenner øjeblikkeligt. Hun mødte måske nok en lille smule beruset, for ikke at sige meget beruset. Og vi skulle jo være så morsomme, vi overhovedet kunne, synes vi selv, så det har måske været lidt anstrengt i hvert fald. Men det bliver startskuddet til et langt og lykkeligt samarbejde. Poul Henningsen kommer til at skrive revyviser hele sit liv, og for ham er Liva intet mindre end perfekt til jobbet. Hun kunne først og fremmest det, hun kunne sproget. Hun kunne få ordene, som Poul sagde, ud over rampen. Hvert ord, det stod fuldstændig, som det var hugget i sten. Og det var det, de var så begejstrede for, om hun kunne. Hun sagde jo til Poul en gang, jeg forstår ikke en skid af, hvad der står i dine tekster, men de skal få det, sagde han så. Sagde hun til Poul, ikke? De skal få det lige i masken. Og det gjorde hun så med det der distinkte danske, hun kunne. Og det kan man høre på de gamle optagelser, som jo er ridset og krasset og ødelagt. Vores liv sejlads imellem bord og seng. Mad og elskov, hvile, had og sød forsoning. Skal det skildres i et ganske kort refræng, må der hjælpes med en vekslende betoning. Det gør vi så. Hvad skal vi tage? Det lille nat. De to skal senere skabe det mest højtidelige øjeblik i Poul Henningsens arbejde. Men i 20'erne går de op med den gamle revy, som var ren underholdning med flotte kostymer, og skaber en anden, hvor kulisser, musik og ord giver en helt ny mening. Han lavede en handlingsrevy med en rød tråd, en meningsrevy, hvor han ville opnå, at folk blev provokeret til at tænke selv efter at have set sådan en revy. Det har altid forekommet mig at være den rigtige form for revy, at man fornærmer de folk, der sidder i salen, men ikke mere end at de lige akkurat bliver siddende i stolene. I dit korte liv er hver time dyr, hvert sekund et dyrt sekund. Men Poul Henningsens provokationer har en pris. Han har fjender, og hadet vokser omkring ham. Men måske interesserer det ham ikke.
Han er kunstner, og han følger sine egne regler. Han får det, som psykologerne kalder det grandiose selv, som er kunstnerens evne til at skabe på trods af de ydre omstændigheder. At han ikke har særlig meget indføling over for andre mennesker. Nogle gange kommer til at træde den unødigt over tæerne. Og han kan også komme til at opfatte sig som bedre end andre mennesker, så han foretager sig drastiske og dristige ting, som andre ikke ville gøre. Til gengæld bliver han aldrig selv fornærmet, når andre kritiserer ham. Og det gør de i den grad. Han fik hældt den ene skraldespand over hovedet efter den anden. Der blev sagt fantastisk barske ting om ham. Faktisk hele vejen rundt havde han hele sit liv meget ubehagelige fjender. Også perfide fjender, som sagde ledede ting om ham, som ikke var sandt. Men han havde en lykkelig evne til at børste det ned af ærmerne.